Jamen godt, vi er i værkstedet. Suzuki'en er lige hejst lidt op i luften. Jeg tænkte egentlig, at vi prøver lige at skrue lidt plastik af den. Det sidste her, jeg har jo skruet lidt af på bagenden, men altså lige få skruet de her små ting af. Se hvordan de her køler ser ud. Umiddelbart ser de fint nok ud. Men lige se det lidt efter. Få forskærmen og sådan noget ting af. Så jeg tror da bare, vi skal i gang. Så må jeg se, hvordan det så ser ud, jo, altså indenunder. Ja. Jeg har jo nyt plastik til det hele, så det er jo bare at få det her rykket af, og så er det bare se, hvordan det kommer til at se ud med det der nye Restyle plastik, der er købt til den. Jeg har på fornemmelsen, det bliver meget fedt, men så det tror jeg. Jeg har ikke rigtig kigget på det endnu, men det kommer vi nok til på et tidspunkt. Vi kan få forskellen også med den her. Det er godt nok, at jeg har nye skruer og sådan noget til det hele her også. Så der kommer nyt på det. Men dem her må jeg vel lige igennem. Hvis jeg skal bruge det. Jeg ved lige, hvad det er med det der Restyle plastik der, om det er anderledes. Nu må jeg se, når vi får det åbnet, tænker jeg. Så tager vi det lidt derfra. Ja. Vi kan lige så godt bare få det meste af det pillet af her. Vi lige gøre sådan her. Så det er lige sat på igen her. Jeg tror, der er nogle af de her bolde, de her to, der sidder her, de er ret, altså de er forholdsvis pæne. Så de kunne godt være nye. Men det er jo ikke til at vide. Nu rykker jeg bare lidt fra her, så jeg regner med, at jeg godt kan samle det igen, når det kommer til den tid. Så kom herop. Kom herind der. Den her kabel her først, kan jeg se. Så kan jeg ikke få det her af i hvert fald. Prøv lige at hente det bare lige på. Hold den her. Ja, det bliver lidt spændende at få det her lavet. Jeg regner med, at jeg skal have malet stedet også på et tidspunkt, men det kommer nok en hel video med, hvor jeg har gang i det, jeg tænker. Nu tænker jeg bare, at den her det lige bliver sådan en kort video, hvor vi bare lige snakker om, hvad der lige skal laves. Og selvfølgelig stadigvæk har I input og sådan noget, så må I rigtig gerne skrive dem ned i kommentarfeltet, fordi så jeg ser alle kommentarer, der kommer. Og det er sjovt nok. Altså jeg synes, den her er meget fed. På en eller anden måde. Så den tænker jeg skal på igen. Men umiddelbart kunne man jo godt give den her lige riste den lidt over. Og så lige give den en ny og klarlagt. Så den lige var pæn igen. Måske. Det kan vi se på til den side, tænker jeg.
tror, den her sidste en her, den kan jeg ikke lige til. Den her. Jeg kan se, om jeg lige kan tage den her. Ja. Jeg har ikke plads derhen til den anden. Ja. Og så har jeg jo lige fået lavet et nyt værksted herhjemme. Så det er jo fedt. Skal I lige se det rundt her? Jeg prøver at komme med her. Nu står jeg jo lidt hullet, lige lidt rodet herinde, ikke? Men jeg har fået lavet det her nye epoxygulv, fået malet væg. Alt det her lys skal lige ned, så skal det lige rykkes lidt rundt, fordi der er ingen lys hen over arbejdsbordet endnu. Jamen så har jeg malet den her væg blå her bagved. Egentlig så den matchet de her skab her. Der er sådan 2 værkstedskab. Der er en masse ting inde i. Det er rart nok. Lidt skuffarrangement derovre. Der kommer lidt kompressor til at stå herover. Der skal lige have lavet noget nyt strøm, der lige går ned bag ved bordet. Herover der kommer noget fryserværk op her. Men så regner jeg med, at der skal sættes hvad hedder det nu? Home trainer op herover. Så det kommer til at stå her, så jeg ligesom kan træne lidt på det i løbet af vintersæsonen her. Vinterperioden, ja. Ellers så tror jeg faktisk, det bliver ret godt, det her værkstedsværk her. Jeg har lidt den der væg, der havde jeg egentlig tænkt, der måske skulle have været hvid, men ja. Emil har sådan en lille p-vær. Det er meget sjovt. Men altså umiddelbart fin crosser, den kunne godt have været vasket lidt bedre, kan jeg se. Ja. Nu skal den bare skille sig, så kan jeg gøre det hele rent lidt bedre. Så det bliver fint nok. Jeg tror så, at den her udstødning er ikke fra den her model, fordi kan I ikke se den, altså det passer ikke sammen hernede. Der er ingen bold i den hernede. Jeg tror det her det er fra en ældre overgang. Selve bagporten her. Så der overvejer, at man skal have købt en ny. Det er lidt træls, fordi den har været. Jeg kan også se, at den har været brækket herovre. Og svejst. Men det er jo klart, hvis ikke den får noget støtte dernede, så er der meget belastning på det stykke her. Så det er godt, jeg skal have fat i sådan en ny en. Fordi foråret fejler jo ingenting. Det er bare det der beslag, der ligesom er træls. Men altså, ja. Som sagt skulle der være Hinson kobling i. Det bliver jo spændende. Det skal vi have åbnet på et tidspunkt også og have kigget ind i. Hvad der er derinde. Og nu ved jeg ikke lige med den her bremsepedal der, hvor stor fan jeg lige er af den. Ja. Umiddelbart er jeg ikke så stor fan af det der 20. Jeg føler lidt, det er sådan lidt en undermærke, men det må jeg lige se, hvad jeg lige tænker, om jeg skal have fat i noget andet dertil. Den kommer jo med de her blå kølerslanger, det er som egentlig meget fedt. Ja, ProCircuit Works udstødning, som egentlig er fin. Den har selvfølgelig de her små bitte, hvad hedder det nu, buler. Men det vil den jo hurtigt få alligevel. Men der er købt noget til at prøve at kan gøre den ren, altså så man kan få den rustfri igen. Og så har jeg købt sådan en gasbrænder også, så jeg lige kan brænde den ren her rundt i de her kanter her. Så det tænker jeg også, vi laver en video med på et eller andet tidspunkt. At vi skal lave den pæn. Ja, købt andre greb, de ser så lidt nye ud, men det er også det der 20 der, jeg synes ikke, umiddelbart så passer det ikke særlig godt sammen. Prøv at se heroppe, hvordan det passer sammen. Det her, det sidder ikke særlig godt, så der har jeg købt nogle andre, jeg havde på, dengang jeg kørte førhen. Sådan har jeg købt, så det ved jeg, det fungerer. Nyt styr har jeg købt. Så det bliver lidt spændende det her. Se hvordan det kommer til at se ud. Men ja. Skal vi ikke kalde det en video her fra video nummer 2 lige?
Og så skal jeg nok lige få lavet en ordentlig video til, hvor jeg sætter nogle flere klip sammen næste gang. Så er det ligesom, ja, men jeg får en eller anden proces i det. Har I et eller andet, I gerne vil se, så må I også gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Så prøver jeg at få det med i den næste video. Så vi, ja, jeg synes det er fedt alt sammen. Men det var det. Jeg tror næste gang der skal vi have, ja, pillet den forenden af og sådan noget, kunne jeg forestille mig. Hjul og de der ting. Så tak fordi I ser med, hvis I har set med så langt her selvfølgelig. Husk at skrive en kommentar, hvad jeres tanker er. Har I nogle gode idéer, så send dem afsted. Så ser vi på det. Ha' det godt.